den faglighed, der var vigtig for os, den har vi fået med ind på den her måde, og vi har selvfølgelig også fået mulighed for at skabe IDify, som altså er livshistorie, digitaliseret livshistorie, men også en digitalisering af vaner og alle de ting, som gør, at de mennesker, der står, der er omkring personen med demens, kan lære personen bedre at kende, forstå. Det kan både være ægtefællen, som allerede kender personen, men hvor mange detaljer kender vi i virkeligheden om vores ægtefælle, børnene, om deres far, men i meget høj grad også plejepersonale, som kan lære personen med demens at kende. Første gang vi kom på CareWare sidste år, der viste vi en prototype, det var spændende, fordi ikke alene fik vi skærpet vores egen forståelse af, hvad det var, hvordan vi skulle kommunikere, og vi fik også masser af kontakt med fagpersoner fra hele landet, som kunne spørge ind til os, kan I det, eller hvorfor det? Og det har gjort, at vi i det forløbende år har kunne skærpe produktet, skærpe vores eget kendskab til produktet, som nu er her på CareWare 2014, med det færdige produkt, som vi rent faktisk har offentliggjort til iPad og til Android-tablets og til smartphones på alle platforme, har jo gjort, at vi kan fortælle om vores færdige system, som første CareWare sidste år var med til at skærpe vores egen forståelse af, det er der, vi er i dag. Så derfor synes jeg, det er fantastisk at kunne få lov til at fortælle et helt land om bare, ikke bare processen, men også vores produkt, altså relevante mennesker fra hele landet. Så CareWare er et stærkt initiativ, både selvfølgelig for Aarhus Kommune, men også for de, som også de virksomheder, som Aarhus Kommune inviterer ind til at præsentere og være med. Evaluering i hverdagen, det handler jo om at kunne måle på medarbejdertilfredshed og på borgertilfredshed med de hjælpemidler, som der nu er i brug. Vi bruger meget CareWare her til at sondere for interessen for, hvad der ligger af muligheder inden for at bruge den her applikation. Og det er, tror jeg, jeg kan sige allerede nu, noget, som vi oplever en stor interesse for. Hvis vi nu kigger på det her skærmbillede, så er det her sådan den måde, vi tilgår evalueringen på. Vi har et spørgsmål her. Anvender du hjælpemidlets indstillingsmuligheder? Og det, der så er pointen i den måde, vi gør det på, det er, at først så svarer borgeren på spørgsmålet. Her der har vi en middelvurdering ud fra, hvis de svarer herover, så er svaret slet ikke, og hvis de svarer herover, jamen, så anvender de hjælpemidlets indstillingsmuligheder meget. Dernæst så svarer medarbejderen på borgerens vegne. Det vil sige, at medarbejderen har her en helt klar opfattelse af, at borgeren faktisk udnytter hjælpemidlets indstillingsmuligheder meget mere, end borgeren selv giver udtryk for. Og afslutningsvis så har vi så, at både borgere og medarbejdere skal sådan set blive enige om en fælles vurdering på teknologien. Og det betyder jo, at der kommer en dialog imellem medarbejdere og borgere, så begge parter bliver sådan set klogere på den evaluering, der foregår, og de hjælpemidler, som der bliver anvendt.